En celle er den mindste levende del i hver levende organisme, og det vil sige både i planter, dyr og mennesker. Cellemembranen er en biologisk membran, der adskiller det indre af cellen fra dens omgivelser. Kun få slags molekyler kan gennemtrænge den der cellemembran, og den er mest opbygget af en hel masse proteiner. Og cellemembranen er altså det, man kan se på det her billede. Cellemembranen er særlig, fordi den kun er gennemtrængelig på nogle steder, mens andre knap nok eller slet ikke kan passere igennem. Man siger derfor, at den er semipermeabel. Det er som sagt ikke alle molekyler, der kan passere igennem cellemembranen, da det kommer meget an på molekylets størrelse, form, elektriske ladning og opløselighed. For eksempel kan O2, CO2 og andre uladede molekyler samt H2O sagtens passere igennem, som man ser på billedet, mens C6, H12, O6 og andre store molekyler samt ioner som H+, Na+, K+, ikke kan passere igennem, som man også ser på billedet. Yes. Når molekyler bevæger sig fra en høj koncentration til en lav, kaldes det diffusion eller molekylevandring. Som en fysisk lov vil molekyler altid have en mere effektiv spredning i varme end en kulde. Osmose er vands diffusion af en semipermeabel membran. Hvis man for eksempel har en membran med to forskellige koncentrationer af vand, så vil membranen lade vandmolekylerne trænge igennem for at udligne koncentrationen. I vores forsøgsopstilling har vi 3 glas med 3 forskellige saltkoncentrationer. Vi har en med rent vand, en med 1% salt og så en med 20% salt. Vi skærer vores kartoffel ud i 3 pomfritter i lige store stykker, og så måler vi længden på det. I dette tilfælde er det 8,5 cm. Derefter putter vi den ned i glasset. Ifølge vores viden om osmose, der bør saltmolekylerne ikke kunne trænge igennem kartoflernes cellemembran. Køkkensaltet, som vi bruger, også kaldet natriumklorid, molekyler er nemlig for store til at kunne passere cellemembranen. Vandkoncentrationen er størst uden for vandet i glasset med rent vand. Hypotesen er derfor, at kartoflen vokser, da H2O nemt kan passere cellemembranen. I glasset, hvor der er 1% salt, er hypotesen, at den ikke bliver ændret. En celle har nemlig 0,9% salt i sig naturligt, og derfor så udligner de hinanden. I vores sidste glas med 20% salt, der er vandkoncentrationen højst i kartoflen, og derfor vil væsken blive trukket ud af den. Så derved kommer kartoflen til at skrumpe. Efter at kartoflerne har lagt i vandet i en time, kan vi bedre se, om hypoteserne passer.